I dag i studiet tre komikere, der tager ud på klubtur i hele november måned, og så er nogle gæster, vi ikke rigtig har fundet ud af, hvem er endnu. Alt det har intet videre i Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Jeg hedder Brian Mørk, og det er mit show, og det er jo sådan en, der er en gammel tradition, der går tilbage til tidernes morgen, om at der er en håndfuld komikere, der tager ud hver eneste måned, og så tager de på turné landet rundt for at optræde for, jeg skulle sige mindre bemidlede folk i Jylland, men det er det jo ikke egentlig, de har bare ikke så meget adgang til comedy, så derfor tager man rundt. Og i måneden november er det de her tre unge mænd, der har fået pligten at tage ud, ja, det, nu siger jeg navnet på dem, det er Mikkel Klintorius, hej, velkommen til dig. Hej. Morten Wigman, velkommen til dig. Goddag. Martin Nørgaard, velkommen til dig. Ja, jo tak. Og velkommen tilbage fra Sydafrika. Jo tak skal du have. Og jeg skal ikke snakke om jeres rejseoplevelser. Nej. Men jeg kan måske lige sige til lytterne, at udover I tager på turné i november måned, så er I sgu også lige blevet færdige med at lave det der sådan, som Martin, det der Nørgaards Netflix noget, ikke? Lige præcis. Og det er noget, I altid var med til at lave, eller hvad? Ja. Er det fedt, det er slut? Ja, det er faktisk er det slut egentlig? Er det rigtigt, at det er slut? Det er slut for den her sæson. Nå, okay, vi laver mere bagefter. Det ved ingen. Hvem? Ingen ved det? Ingen, inklusiv os, der sidder her, ved det. Men I vil gerne lave mere, hvis der kom mere? Det ved ingen. Men det er næsten, altså det er en uge eller 14 dage, siden I blev færdige, ikke? Ja. Jo, 14 dage. Vi snød faktisk lidt, fordi jeg kom til at booke ferie forkert. Så jeg har teknisk set været på ferie den sidste uge, jeg skulle arbejde i også. Og ja, kan vi åbne den diskussion? Men har der været en stresset omgang? Var I trætte af det? Nej, jeg synes faktisk, at det har været den mindst stressende omgang. Ja. Er det, fordi I ikke arbejder lige så hårdt? Ja, det er klart, at vi har besluttet os for ikke at gøre sumo i den her sæson. Det viser sig, at når man bare virkelig er dårlig til det, man laver med vilje, så er det slet ikke særlig hårdt. Nej, vi er blevet bedre til det. Det er blevet nemmere at lave. Og så fjerner vi også lidt det der med, det skulle bare være aktuelt, de nyhedshistorier, vi tog, ikke? De historier. Så det ikke bare det der med, at det skulle handle om internettet. Det gjorde det lidt nemmere. Ja. Så I lavede hele konceptet om, så det passede jer bedre? Ja. Ja. Det skulle meget godt trække lige nu. I tager på det, I har hele november måned. I har altså sådan en garvet klubturskomiker. I har prøvet det før mange gange, er det ikke rigtigt? Ja, jeg har prøvet det en gang. Jeg har prøvet to gange. Jeg har prøvet det en del gange. Hvorfor er du så meget mere erfaren end de to andre? Fordi jeg startede, inden de gjorde. Er det rigtigt? Og så fordi, at klubtursholdet til bliver sat efter, hvem folk godt kan lide at tage med. Og der kan bare flest mennesker, der kan lide Morten. Det er måske rigtigt. I virkeligheden, det der er interessant at spørge om nu, det er, hvem af jer tre blev spurgt først, og fik så lov til at tage de andre med? Altså, jeg ved, om du blev spurgt sidst, og det var mig. Kan I ikke høre, at det så, at hans mikrofon ikke rigtig har kontakt? Prøv at sige noget igen, Mikkel. Jeg blev spurgt sidst. Kan I ikke høre, hvad jeg mener? Det er som om, at du, før du drejede på noget, så blev der meget mere rumklang. For at være ærlig. Vi kan også prøve at lukke vinduerne også. Jeg tror ikke, det er vinduerne. Nå, okay. Jeg er sikker på, at det er enten er det Mikkel, der er effekt, eller så nu prøver jeg at lyde igen. Prøv at sige, Mikkel. Det er fordi, det er mig, der knækker af stemmen. Det er som, du er bedre nu. Er bedre nu? Det er, hvis du skruer helt ned på hans mikrofon. Hvis du skruer helt ned for din... Prøv at se igen. Hallo? Går det ikke mere igennem nu? Jo. Hvordan kan den gå ned, ved at jeg skruer ned for den her? Det ved jeg sgu da ikke. Hans mikrofon er omvendt. Prøv at sige ud igen. Jamen, det er den der jo. Hold kæft, hvor er det fedt. Nu er det meget bedre, ikke? Jo. Og der er mindre rumklang nu også. Jo, men det er fordi, den her har stået og... Hvorfor har du også to mikrofoner hos dig? Fordi det er mig, der er chefen. Nå, men alting er bedre nu. Jeg er totalt lykkelig og glad. Ja. Velkommen til Brian Mørk Show, og tak fordi I gad at komme. Nu skal I fortælle mig en gang. Nu hvor I har været på klubtur, så pisse mange gange i alt. Det har I så ikke mange af jer. Men du har været afsted rigtig mange gange, Vigman. 5-6 gange. 5-6 gange. Det er også meget, ikke det? Har du været afsted 5-6 gange på klubtur? Du har været afsted 5-6 gange på klubtur. Hvor fanden har du det? Jamen, jeg var afsted... Jeg kunne hurtigt tage dem. Jeg blev nummer 2 til DM, så kom nummer 1, 2 og 3 afsted. Så var jeg med i Comedy Fight Club, så kom vi alle sammen afsted. Så varmede jeg op for Talbots One Man Show, og så var jeg med på Simon Talbots Work in Progress Tour. Og så har jeg været med på 2 klubtours ud over det, så det her er det 7. gang, jeg er afsted. Ja, okay, men jeg tror, jeg vil sige, at du har været på 2 klubtour.
Okay. Fordi alt andet lyder ikke som rigtig klubtur. Du er en klubturspurist. Det er noget det eneste, jeg går op i, det er, ja, om det er en ægte klubtur. Er det en rigtig klubtur? Hey, det der er en rigtig klubtur. Du er ude at handle, du er ikke en del. I så rundt i hele november måned, mange jobs har I? Uha, 17, tror jeg faktisk, jeg talte i går. Det er sgu da egentlig okay, er det ikke det? Jo. Det er ikke lige så fedt som i The Golden Age, men det er da meget fedt. Åh, vi har to af de der gode uger, hvor man er afsted hver dag. Nå, ja, det er fedt. Og det er super fedt. Det er super, super fedt. Ja. Men er I ikke sådan lidt træt af hinanden? I arbejder meget sammen det sidste stykke tid? Nej, nu har vi jo lige taget 14 dage, hvor vi ja, har set nogle andre, og nu er vi klar. Ja, nok er blevet træt af nogle afrikanere i mellemtiden. Nej, det vil jeg faktisk sige, det har været en rigtig god ferie. Jeg ved godt, vi ikke skal snakke om. Okay, men lad os snakke om din fucking ferie til Nej, Cape Town. Nej, jeg vil bare hurtigt sige, at alle andre steder, jeg har været i verden, der er blevet træt af det. Men lige præcis her bliver jeg ikke træt af. Okay, så lad os lave en liste. Hvor mange steder har du været i verden? Jeg har været i Indonesien. Det var nederen. Så har jeg været i Australien. Det var nederen. Så har jeg været i Grækenland. Det var nederen. Det var nederen. Grækenland var fucking nederen. Ja. Grækenland er Europas røvhul. Det tror jeg godt, de ved. Videre. Ja, nej, men jeg, så har jeg været lidt andre steder. Så har jeg været på klubtur to gange. Ja. Og det er det rigtige. hvorfor var det så fedt i Sydafrika? Er du glad for, at ting var billige og... Ja. Det er fordi, det var dejligt vejr også, og folk var søde og rare, og man kunne se alle mulige flotte ting, og mad kostede ikke så mange penge og sådan noget. Og jeg har mange penge. Det er ret fedt. Mikkel Klintorius. Jeg kan godt lide mad. Mikkel Klintorius, du stod til New York for at komme ned igen, efter at have lavet det her, sådan siger Nørregårds Netflix. Ja. Havde du brug for det? Var du en stresset mand? Nej, faktisk fandt ud af, at New York er en ret... Der sker ret meget i New York. Det var lidt... Er det rigtigt? I New York? Det var ikke sådan afslappende. Altså, det er fedt at være i New York, men det er ikke så afslappende. Du har alle mulige ting, du skal nå at se, og så skal du bare gå hele tiden. Ja. Det... New York er sådan meget krævende. De var sådan, kan du lige noget ferie? Her er noget fucking ferie, mand. Gå rundt og hente alt dit ferie. Her er noget ferie. Så tag den der klamme metro ind til noget ferie, hvis du skal godt lide det. Morten Wigman, du har ikke været på ferie overhovedet? Nej, jeg da vi stoppede på Nørregårds Netflix, gik der 3 dage, så begyndte jeg at arbejde på Fuglens talkshow. Ja, så det er en populær komiker, ikke? Der er rift efter dig. Altså. Det kan godt være. Jeg har fundet ud af, at jeg bliver tit hyret til ting i sidste øjeblik. jeg bliver altid hyret ved folk, de ringer og siger, nu skal du høre, vi er bagud. Vi er langt bagud. Og vi har spurgt en del andre, ja, men vi håber, at du kan. Ja. Det er bare, at du får jobbet, så det er jo fint. Ja, de er sådan, Morten, læg den joint. Kom ned på kontoret. Du laver ikke noget vigtigt. Du blev hyret, fordi du var den eneste, der ikke var på ferie. Jo. Det er derfor. Ja, det er nok. Hey, du er ikke i Sydafrika, vel? Nej, skal du lige komme ind. Hvad var det, I lavede om fra tidligere Nørregårds Netflix til den omgang, siger jeg? Altså, vi fik lov at gå væk fra, at det skulle være så internetagtigt, at det hele skulle være noget, der skete. Altså, jeg tror, vi havde tænkt lidt mere over det end alle andre, at det skulle være sådan, det skulle være et eller andet fra BuzzFeed, eller det skulle være en video, eller det skulle være en ny form for dildo, eller sådan noget. Og så spurgte vi, om vi kunne få lov til, om det bare var noget, man snakkede om på nettet, netaviser, nyhedshistorier og sådan noget, og det var fint nok. Så det var det, vi gjorde i stedet for. Okay, og det er også det, I gør næste gang. Ja, nu må vi se. Altså, der kommer jo næste gang, folk elsker det. Folk kan jo ikke få nok. I kan ikke gå i fred på gaden, er det ikke rigtigt? Det er fuldstændig rigtigt. Det er et helvede. Så er de i Afrika? Ja, ja. Helt sidste uge prøvede folk at sælge ting til Martin. Han kan ikke gå i fred. Står på Robben Island og tager fuldstændig opmærksomheden væk fra Nelson Mandela. Når I tager ud på klubtur, ikke? Med det her show, I har ikke været ude sammen før, har I? Nej. Men I har været ude sådan spredt efter Nørregårds Netflix. Hvad tænker du? Ja, altså, du har været ude på klubtur efter, du har lavet Nørregårds Netflix, ikke? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det er den første? Det er den første klubtur, jeg er på i 3 år. Nå, men er der nogen... Hvor du var også med til at lave... Morten, du var også med til at lave Nørregårds Netflix sidste gang, ikke? Jo, jeg har været med... Han har været alle gange, ikke? Jo. Og hvor mange gange har du været med? Jeg har været med de sidste 3 gange. Okay. Ikke første sæson. Men har I ikke kunne mærke det, når I var ude? Når I var i Jylland? Men jeg har været på almindelig tur. Altså rigtig voksen tur. Altså på sådan en one-man-tur, hvor I var to? Ja, okay. Okay, så kan jeg spørge alle sammen. Jeg spørger lige igen. Jeg har lige spurgt, men du skal sige det igen. Har I kunne mærke det, når I var ude, at der har været Nørregårds Netflix? Ja, det synes jeg godt. Ja, lidt. Det har faktisk været voldsommere, efter vi tog en pause. Fordi at når man tager en pause, så suler de bare sådan lidt, vi genudsender hele tiden. Mm-hmm. Så der er sket et eller andet over sommeren, i hvert fald. Ja, det er små. Nu er der mange, der har begyndt at lægge mærke til det. Men du har mærket det lidt, Mikkel. Jamen, jeg er jo ikke så meget, altså, jeg er jo ikke så meget på skærmen endnu. Hvad snakker du om? Du skulle være med i Sketches. Du er med i Sketches? Det er ikke til at. Hvad er der galt med at være med i Sketches? Du var det lidt som om det er usle at være med. Nej, i Sketches? Nej, men jeg var ikke så meget. Vil du gerne tage af Sketchesne? Nej, men det er bare fordi, det er hver gang, der, altså, du ved, jeg minder, de skal bruge en eller anden til at tage dametøj på. Eller du har faktisk haft meget dametøj på. Jeg har hele tiden dametøj på. Ja, og det er lidt upassende, fordi vi har egentlig ene. Og folk tror jo, at det er mig, der bare rigtig gerne vil i dametøj.
Nå, det, vi har alle sammen roller. Du er sjov i dametøj. Nørko er sjov uden tøj. Og jeg er på en eller anden måde sluppet med bare at være mig selv. Ej, du var da en lille racistfigur. Ja, det er rigtigt. Jeg er sjov i peruk. Det kan være, det. Men så, lad os nu lidt... Nu siger vi, at der kommer en sæson til af Nørkos Netflix. Ja. Du vil ja. Gerne lave en sæson til, ikke? Jeg ved ikke på nuværende tidspunkt. Okay. Hvis der kommer en ny sæson, og du siger ja til det. Ja. Har Mikkel og Morten så lyst til at være med igen? Det kommer den på, hvornår det er. Det kommer... Vi kan godt sige, hvorfor det er besværligt. Kan vi ikke det? Jo, det kan være sagtens. Det har noget at gøre med dit liv, primært. Jeg havde planlagt for et stykke tid siden, at jeg gerne ville lave one-man-show efteråret næste år. Og så havde jeg tænkt... 2017? Lige præcis. Og så havde jeg tænkt, hvis nu man gerne vil lave en sæson mere af Netflix, så kan man lige gøre det i foråret. Fordi tv-stationen kører med sådan noget, enten skal det være forår, enten skal det være efterår, eller også skal det ikke være. Mm-hmm. Så sker der det, at mig og Sofie, vi skal have et barn til februar. Er det din kæreste, ikke? Ja, det er det. Mm-hmm. Det er ikke bare en tilfældig dame, jeg mødte på den seneste klub. Det var en sindssyg tur til Afrika. Ja, det var virkelig sindssygt. Vi har fundet et barn. Nej, så jeg tænker, at jeg vil rigtig gerne lave en one-man-show, fordi det er det, jeg vil hellere lave stand-up, end jeg vil lave tv. Mm-hmm. Og det kan godt være, at jeg sidder her om et år og siger, mm-hmm. det var en rigtig dårlig prioritering. Og så vil jeg også gerne lige være lidt til stede, når der kommer en baby, så ikke jeg dør af stress. Men hvornår kommer babyen? Til februar. Nej. Ja. Ej. Ja. Tillykke med det, skal jeg have en babybarn. Tak skal du have. Så fucker jeg igen til marts. Fucker op for de andre, ikke? Altså, hvad så, hvis du ikke kan lave det der tv-program, og de andre ikke har noget at lave, så? Så skal de andre, så de er arbejdsløse, fordi du har været liderlig. Den der kørte du også på mig sidst, Brian. Hvad er det, du har med mig og den der arbejdsgiverrolle? Det er da ikke mit ansvar, hvad folk går og laver. 100% dit ansvar. Så må de spare op i stedet, skal må bruge pengene på stoffer hver gang sæsonen kører, så skal du se de to. Er du klar over, som chef, der har man bare den, altså, det er ligesom Elon Musk. Han vil også han vil da sidde og være ked af det, hvis han pludselig var nødt til at sige, vi laver ikke flere elbiler, I er nødt til at tage hjem alle sammen, for yes. jeg skal være far. Tror du ikke, Elon Musk på et tidspunkt har sagt, nu arbejder I videre. Det er jo ikke sådan så, at det altså. Jeg tror heller ikke, Nørgaard altså, ansigtet på tv-programmet. Det er jo ikke sådan, så bilerne hedder Elons elbiler. Og så kan de ikke køre, medmindre han sidder ved siden af. Ej, men jeg vil sige, det var et mærkeligt program, hvis det hed Nørgaards Netflix, og du ikke var med, ikke? Jo, det kan man sige. Mm. Nej, du på den anden side, der er ikke så meget net med længere. Så det er jo en ud af to, vi kan ja. Så skal bare hedde Fix. Ja. Fix. Bare også andre, der sidder og tager stoffer. Men hvis I skal være ærlige, Mikkel og Morten, ja. Vil I ikke have lyst til at overtage det? Vil du starte? Helt ærlig, ikke? Mm-hmm. Nej. Hvorfor? Jeg vil gerne lave et tv-program, men så tror jeg, jeg vil lave mit eget så. Fordi at folk kan ikke lide ændringer. Nå, så hvis Sule kommer og siger, hvor der er Nørgaard, han har fået femlinger, og han har ikke tid til at lave mere af fjernsyn. Det kan godt lade sig gøre. Så laver vi et soloprogram, der hedder Nørgaard fået femlinger. Så nu overvejer vi at kalde det Clintorius Fix. Så vil jeg starte med at sige, det er et dårligt navn. Clintfix. Rigtig dårligt navn. Jamen, så tror jeg sgu, helt ærligt, så tror jeg sgu, jeg vil sige, skal vi så ikke lige ændre det, så folk ikke opdager det samme? Og så tror jeg, jeg vil lave noget. Der synes jeg altså også, at de er lidt konservative nogle gange. Altså, vi har noget, der virker, det skal blive ved med at køre. Hvorfor det? Kan man ikke bare tage de mennesker, der har lavet noget, der virker, og så lave noget nyt? Det kommer også til at virke. Jamen, de kan godt lide succes, ikke? De kan godt lide at mærke succes. Ja, men ja, de kan godt lide, at der ikke sker en skid. Men hvad for program vil du så ellers lave? Hvis de kommer og siger, du får lov til at overtage Nørgaards Netflix, og du siger, fuck ja, yeah, I kan ride på den lange. Ja. Det er hans finger. Det ved jeg heller ikke. Jamen, det er sgu svært. Jeg kunne godt tænke mig, jeg kunne lave flere sketches. Jeg synes virkelig, det var sjovt at spille sketches den her sæson og skrive. Nå, nu kan du godt lide at have dametøj på. Okay. Bare mig i det store trans-show. Hvor meget dametøj kan han egentlig have på en gang? Mikkels transfix. Klintorius' transfix. Klintorius' transfix. Mikkel Klintorius' transfix. Så ved du kæft, man. Det vil kraften for, jeg siger til. Første program, og så... ja, folk skal lige se, hvad det var. Nå, okay. Nå, så ved vi, du vil gerne lave trans-tv, ikke? Og hvad med dig, Morten Wigman? Jeg vil også have det dårligt med at overtage det. Folk bliver sure, når det ikke er ligesom det plejer. Jeg vil lave noget satire, hvis jeg skulle så. Aha, noget satire. Modsætning til det, jeg har lavet indtil videre, som ikke er satire. Nej, men så man kunne lave en anden slags satire. Ja. Uddyb. Tror jeg godt. Uddyb. For eksempel, i den her sæson, der har jeg lavet indslag, ja, hvor jeg har været ude og lave voxpops, eller interviewe folk, eller noget i den stil. Og jeg kan rigtig godt lide formen med at tage ud og være en idiot, lige op i folks hoveder.
Og det kunne jeg godt tænke mig at lave mere af. Og det er han rigtig god til. Det er rigtig god til. Nå, tak. Du er en kæmpe idiot op i deres hoveder. Ja, jeg gør det lige nu. Ja. Altid på arbejde, faktisk. Så du vil hellere lave noget af sådan mere politisk satire-agtigt, måske? Du behøver ikke at... altså, jeg kan godt lide at lave... Samfundssatire? Politisk, ja, noget af den stil. Okay, så du kan ikke lide bare sådan noget fis op og lade? Jo, jeg kan også godt lide fis. Som Clint Torvald gerne vil lave? Jo, som meningsløst. Jeg elsker fis og ballade, men Clint er bedre til at spille, end jeg er. Han er bedre til at være fjollet i en sketch. Og du er bedre til at være en idiot. Ja, det er det. Oh. Jamen, hvad er det så, Martin Nørgaard kan? Det er sgu rigtig jeg er mange, rigtig god til at læse det op, andre har skrevet til. Hvis jeg kan møde ind så omkring kl. 12 og bare få serveret et manus, det er jeg god. Nå, men så vender vi tilbage til dig, fordi hvis du ikke skal lave Nørgaards Netflix, hvad fuck skal du så gøre? Altså, ud over One Man Showet og være far? Jamen, altså, jeg vil gerne lave mere tv, men jeg har det også ligesom Vigman. Jeg kunne godt tænke mig at tweak det lidt. Jeg kunne godt tænke mig, at det måske var lidt mindre suge coke op i en pik, og lidt mere sådan, ikke, men samfundssatire. Jeg kunne godt tænke mig lidt mere over i den boldgade. Jeg er nok nødt til at spørge. Har I suget coke op i en pik? Ja. Hvorfor ser du i vores program? Ja. Jeg er faktisk blevet konfronteret med det på Grisen. Af en, der spurgte, hvad skete der med det? Hvor jeg siger, vi skulle lave en coke-sketch, og så fandt vi ud af, at det var muligt. Og så coke op gennem en penisetrap. Og så gjorde vi det, ja. Uden det rigtig passede ind på noget tidspunkt, så derfor klippede vi det bare en slutning af skitsen. Det gav ingen mening. Det, nej, det gav lidt mening. Vi havde lige lavet pizza med pikken, ja, og taget coke med næsen. Hvorfor ikke kombinere de to? Fantastisk at være fejl, det var en genistreg. Så simpelthen, altså, så pikken var falsk? Ja, ja. Men ja. Kokken var ikke. Men der er mange, der tror, den er. Vis mig den mand, der kan suge med pikken. Jeg har flere gange, den der penis, vi har brugt flere gange. Ja. Både til at flække æg med pikken. Jamen, jeg kan huske, første gang, vi brugte den, der var der jo nogen, der oprigtig skrev, at det er din rigtige pik. Jamen, det er det. Jeg står der bare og flækker æg med min rigtige pik. Med men der er der også blevet, at folk, der har set programmet, der er flere spørg, er det, altså, hvad er det for en pik? Altså, er det en rigtig pik, I bruger? Nej. Er det mænd, der spørger om det her? Det kan ikke forestille mig. Det er også lidt unfair, okay. Fordi de er vant til, at fra Dybværds program, hver gang der er et røvhul eller en pik, så er det en rigtig pik. Ja. Men vi ringer bare ikke lige så tit til Torbens venner. Nu er jeg ved emnet, ikke? Ja. Så er vi nok nødt til at spørge om, hvad er det mærkeligste, du har gjort med din pik? Og vi starter med dig, Mikkel. Hvad er det mærkeligste, jeg har gjort? Ja, man tænker, det var alligevel en overraskende handling. Også fordi du snød mig lidt, fordi du kigger dybt på Morten Wigman, og så serverer du den bare over til mig. Jeg kigger altid dybt på Morten Wigman. Hvad fanden er det mærkeligste, jeg har lavet af? Jo, det er ikke så mærkeligt. Jeg har engang flået hud af selve pikhovedet. Bare, hvordan? Hvorfor? Hvordan? Fordi da jeg var lille, så kæves de der svævebaner, man kunne sidde på. sådan en kørte jeg nedad, da jeg var lille. Og, du ved, sådan, og så var der sådan det der stykke gummi, der er koblet til den der tallerken, man sidder på. Der var, sådan, der var ikke lige gummi der omkring, hvor kæden er nede ved skridtet. Og så sad jeg der, og så stoppede den bare sådan på midten i fuld fart. Og så er du bare pæk. Og så, nej, jeg havde ikke bare pænt, så små man det kæde ligesom rev. Det var ikke sjovt. Altså, så det er det, du får, når du serverer det. Hvor gammel var du? Nej, jeg er ikke så gammel. Det er noget af det første, jeg kan huske. Hvor mange centimeter? Altså, du ved. Hvor mange centimeter fik du reddet, ikke? Nej, men det var bare sådan en lille tynd lag hud lige på, du ved, på selve pikken. Kan man stadig se det arret den dag i dag? Ja, vil du se det? Er det rigtigt? Har du et stort, farligt ar på pikken? Nej, jeg har ikke. Det var vildt. Fuck. Et ar på pikken, lige din pik er en skurk. Sådan hen over mundingen er der sådan en skråt ar. Ja. Tid så du hjemme og ærer en kat med din pik. Så vil jeg fortælle, at det er noget det mærkeligste, jeg har gjort. Hvis jeg havde gjort det, ville jeg sige, at det var det. Ja. Jeg var dig, Morten Wigman. Jeg har engang ridset det yderste af Nørgaards pik. Med din pik. Jeg er virkelig skarp. Hvad er det mærkeligste, du har gjort med din egen penis? Jeg tror ikke, jeg har gjort noget så mærkeligt. Det tror man aldrig, men så viser det sig, når man tænker efter. Det har man alligevel. Jeg tror ikke, jeg har gjort noget usædvanligt. Altså, det tror jeg. Undskyld, jeg er kedelig på det her spørgsmål. Er det rigtigt? Du har aldrig nogensinde... Vigman, han gider ikke tale om sex. Du har aldrig nogensinde... Jeg snakker ikke om sex. Vigman taler ikke om sex. Nej. Der er to ting, du skider på. Han taler ikke om sex, og han drikker ikke varme ting. Det er faktisk... Min to... Men der er ingen af os, der de har to talt. Søjler i min koran. Jeg har da ikke...
Inshallah. Men stopp en gang, jeg tror ikke, der er ikke nogen af os, der har nævnt sex. Altså, nå, nej, nej. At klemme penge i en svævepinde, er det heller ikke seksuelt? Nej, det er rent nok. Det er fordi, du ikke så, hvordan det foregår. Så havde du fortjent det. Undskyld, jeg tror ikke, der er noget så skørt. Jamen, så springer vi dig over og kommer tilbage igen, når du har tænkt lidt. Ja. Martin Nørgaard. Hvad er det underligste, jeg gjorde med mine pækker? Nej, jeg vil gerne spørge dig om noget helt andet. Ej, hvad er det mærkeligste, du har gjort? Jeg har været på klubtur i Jylland. Så har du lavet et barn med din pækker. Jeg har engang, det er ikke underligt, det er ligesom Mikkels, det er smertefuldt. Jeg har engang sprunget den der streng. Så der var blod over det hele. Så har jeg faktisk fået den opereret, så den blev længere. Det får man ved, at man får... Jeg har engang fået stukket en 20 cm lang kanyle lige ind i pikskaftet. 20 cm? Men har du så ikke fået stukket den igennem pikskaftet? Bare ind i de yderste 20 cm af pikskaftet. Jeg har også lyst til at spørge, hvorfor 20 cm? Altså, det er bare, jeg prøver, det er, fordi den skulle igennem det, der sker, huden jo. Jeg har haft seksuel samkvem med en dame. Mm-hmm. Min streng, den springer. Det er noget lort. Det bløder. Det bliver aldrig rigtig godt. Det gør altid lidt ondt. Jeg kan ikke bruge den til noget. Jeg får en tid hos lægen. Jeg kommer op, ligger mig på briksen med bare tidsmand. Og så kommer der en læge med den største kanyle, jeg nogensinde har set. Jeg forstår ikke, hvorfor den skulle være så stor. Men det lignede sådan en, man sugede rygmarv ud af et eller andet lamme mennesker med, eller sådan noget. Man sugede rygmarv ud af lamme mennesker. Jeg ved ikke, hvad man gør. Jeg er ikke medicinsk uddannet. Sugede rygmarv ud af nu lamme mennesker. Den føles demonstrativt stor, ja, til formålet. Og så blev det ligesom sprøjtet ind i min tissemand, og så blev den bedøvet, og så kunne jeg ikke mærke noget i skridtet, og så klippede det. Var det bare bedøvelse? Ja, ja. Fordi jeg har fået bedøvelse mange forskellige steder, det har aldrig nogensinde været i en gigakanyle. Nej. Den så ikke bare stor ud, fordi den var løs. Jeg siger jer, den var gigantisk. Den var fire gange større end pik. Ja. Nå, jamen tilbage til dig, Morten Wigman. Ja, jeg har ikke lavet noget sunderligt. Heller ikke siden, du blev spurgt sidst. Jo, lige mens I snakkede om narko, der dyppede jeg bare mine diller ned i frityret, du. Ja, serverede det på en kinesisk restaurant. Du har simpelthen ikke noget som helst? Nej, jeg har taget en klamydia-test. Det tror jeg, det er, jeg har sendt tis med posten. Det er da også meget skørt, når man tænker over det. Det var også lidt meget, det er meget mærkeligt. Hvorfor med posten? Kunne du ikke bare gå ned og gøre det hos lægen? Nej, fordi så hvis du går ned til din læge og siger, jeg vil gerne lige tjekkes for kønssygdomme, så siger han, nej, prøv at tisse i den her ting, send det med posten. Så sender man det med posten, kommer ind på sådan en apotek, får nogle chlamydia-piller, så spørger man, hey, har du nogle bivirkninger? Så siger de, nej. Og så tænker man, havde jeg så behøvet at tisse i en kuvert og sende det? Jamen, havde du ikke bare givet mig piller? Havde du chlamydia? Ja, ja, ja. Nå, hvordan føles det? Det føles meget ligesom ikke at have det, fordi du kan være i tvivl. ellers ville du gå ned til lægen og sige, jeg har klamydia. Det føles præcis ligesom ikke at have det. Det er derfor, det er så farlig en sygdom. Hvis det er virkelig med klamydia. Skide godt. Nu har vi fået at vide, at de fleste af jer har lavet noget mærkeligt med jeres pikkemand, og nogle af jer har været på ferie, og at I skal på klubtur i hele fucking november måned. Kan I sige nogle af bynavnene? Herning. Ja, Herning. Odense, Herning er den første. Nyborg. Randers, Vejle, Aarhus, Aalborg. Så er der sådan et, så har vi en uge, som er helt skør, hvor vi skal frem og tilbage på åndssvag vis. Men Greve, Åbenrå skal vi også til. Åbenrå. Herlev. Ja. Tostrup. Holbæk, ja. Og Skive. Skive tror jeg også lyder rigtigt, faktisk. Og Esbjerg skal vi også til. Odense. Har vi sagt Odense? Ja. Fredericia. Ja. Vejle. Jeg kan ikke komme på de fleste steder. Hvis du ikke bor på Bornholm eller Lolland eller Falster, jamen, så kommer der et sted i nærheden. Aalborg skal også til. Vi skal også til Aalborg. Skal også til Esbjerg. Det blev sagt med alt for meget. Det er også, fordi jeg havde sagt Esbjerg. Ja. Nu er jeg på 32 jobs. Fordi nogle af stederne kom vi fem gange nu. Så det skal man tage ud og se, især hvis man er fan af Nørk og Netflix, eller bare fan af stand-up, fordi I er sjove, I er pisse skæg. Vi er nødt til at holde en reklamepause. Kan I blive hængende, eller er I nødt til at skride nogle af jer? Og er I nødt til at gå, er vi ikke det? Jo. Er vi det? Det er vi. Nå, det er særligt. Så ses vi igen efter pausen. Ha' det skide godt. Hej. Tak for sidst. Du og jeg ved begge to, at du lytter til Brian Mørk Show. Du ved det, fordi du er i gang med det. Og jeg ved det, fordi at jeg kan regne ud, at du er i gang med det, for ellers vil du ikke få den her besked. Sådan er jeg. Og vi ved godt, at det er noget af det bedste, der er sket. Ja, måske i menneskehedens historie. Og det er ikke bare Brian Mørk Show podcasten, det er alle lytbare podcaster. Der er bare et lille problem, du. Og det er, at du er selvfølgelig en af de fedeste mennesker i verden. Men der er masser af andre mennesker, som potentielt er det fedeste menneske i verden. Men som aldrig har hørt om Brian Mørk Show podcast. Som overhovedet måske aldrig har hørt om podcasts.
Og vi vil gerne have, at de opdager det. Vi vil gerne have, at de ser en hitliste inde på iTunes, en podcast hitliste, hvor de siger, hov, hvad er det, der ligger super højt? Det er Brian Mørk Show podcasten. Den tror jeg lige, jeg giver en lille prøver. Fordi de har en eller anden form for underlig algoritme på iTunes, der gør, at lige meget hvor mange lytter du har, så kan du stadig ikke ligge super langt nede på hitlisterne. Fordi at det eneste, de sådan set regner med, det er, hvor mange af deres lyttere, der går ind og anmelder en podcast, og skriver, at det her det er det bedste, der skete i mit liv. Den her podcast har helbredt min ischias. Tusind tak for det, Brian Mørk Show. Og det kan jeg sige helt uden at vide præcis, hvad en ischias er. Men det lyder som en lidelse, og lidelser er næsten aldrig noget godt. Så hvis jeg havde en form for t-shirt med Brian Mørk Show eller lytbar på, så ville jeg give det til dig som en gave, som tak for, at du gad at gå ind på iTunes og give Brian Mørk Show podcast 70-80 stjerner og en rørende anmeldelse. Men det har jeg ikke, så du kan ikke få den. Men tak alligevel. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Jeg havde haft lige besøg af novemberholdet klubtur Danmark rundt på tur. Nørgaards Netflix-drengene med Martin Nørgaard og Morten Wigman og Mikkel Klintorius. De var nødt til at gå alle sammen, fordi de er travle og skulle sikkert ud og lave nogle vigtige ting. Til gengæld har jeg fået nogle rigtig, rigtig vigtige gæster, som er kommet for at fortælle mig lidt om rejsebranchen. Det er fra et, som jeg har forstået, et nyt rejsebureau. Er det korrekt? Ja, det kan man godt sige. Det kan man godt sige. Lad os starte med at få jeres navne, hvis vi starter herovre til højre. Jamen, det er Kurt Henningsen. Kurt Henningsen. Jeg hedder Morkel Henningsen. Morkel. Det er vi. Og du er? Versace Poulsen. Versace Poulsen. Og lad os måske også starte med at få navnet på rejsebureauet. Det er derovre. Jamen, det er Farlig Tours. Farlig Tours. Farlig, ufarlig tours. Farlig, ufarlig tours. Yes. Farlig tours, ufarlig, farlig. Bare, vi er ikke helt blevet enige endnu. Men så nyt er det simpelthen stadigvæk. I har ikke fået lavet skiltet endnu til politiet. Ufarlig, farlig tours. Ufarlig, farlig tours. Ja. Mm. Ufarlig, farlig tours. Hvorfor hedder det, kan jeg så spørge? Jamen det er fordi, at vi simpelthen har oplevet, at der er rigtig gode penge i at sende folk til lande, som Udenrigsministeriet fraråder, at man rejser til. Mm-hmm. Hvor for eksempel det? Det kan være steder, hvor der falder bomber, eller hvor der er krig. Aleppo er rigtig populært lige nu. Aleppo er populært, ja. Ja, sindssygt bliver reddet væk. Så når folk de prøver på at komme ud, så sender I folk ind i Aleppo? Ja. Vi stopper dem ind. Vi kører dem ind i busser. Og nu siger du, at I har fundet ud af, rigtig mange penge i det. Hvordan har I ikke engang fået lavet skiltet til butikken nu? Hvordan har I opdaget, at der er penge i det? Det er jo fordi, at der er jo ingen af de andre rejseselskaber, der gider at køre rejser. Konkurrencen er rigtig lav. Ja, ja, ja. Der er ingen faktisk. Det åbner et helt nyt marked for os. Det er jo kun os, der er på det marked. Så derfor må det jo naturligt være, at der er rigtig mange penge i det. Hvor mange penge vil I tro, der er i det? 6.000 kroner. I hvert fald. I hvert fald 6.000 kroner. Ja. Så har I råd til at lave et form for billigt skilt i hvert fald, ikke? Til jeres, helt klart. Det er også derfor, vi ikke har fundet på et navn endnu. Altså, ja. Altså, vi kører da ikke bare det første og det bedste skilt. Det skal virkelig sidde der. Nå, men så I sender så folk ned til, for eksempel, et godt eksempel er Aleppo, som I selv tager op nu. Ja. Folk de ringer til jer og siger, vi vil gerne til et farligt sted. Ja. Ja. Så siger I Aleppo. Ja, om tit så siger folk, så lægger de måske ikke ud med at sige, at vi vil til et farligt sted. Så lægger de ud med at sige, at vi vil gerne på ferie, og så siger vi, har du overvejet et farligt sted? Ja. Og så kan man høre, at de lige lægger røret og råber, har vi overvejet et farligt sted? Mm. Mm. Og så vender de tilbage og siger, nej, det har faktisk ikke. Må jeg stoppe dig en gang? Ja. Hvordan kan du høre, at de siger, at der ligger røret? Fordi du kan aldrig, altså... Det kan man ikke. Det ligger ikke røret på. Det er på en moderne mobiltelefon. De tager jo deres fastnettelefon og ligger ned i skødet. Vi har en meget ældre kundebase. Og familier. Ja. Familier simpelthen, familier, der tager stedet. Ja, der er rigtig mange familier. Hvor mange kunder vil I sige, I har haft indtil videre? Ah, men det er jo nok en sted mellem 3 og 7. Et sted mellem 3 og 7, ikke? Ja. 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 Og det er mange familier, så det er én familie. Vi kører med koncepten. Det er fordi, vi først tæller dem, når de kommer tilbage. Ja, det er rigtigt. Vi vil gerne have betaling upfront. Upfront, ja. Og det koster 6.000 kroner i hvert fald, ikke? For en familie, det gør det. Ja, det koster. Det er ikke helt billigt at tage. Men det er en rigtig smart salgsmetode, fordi vi kan mærke, når vi siger, har du overvejet noget farligt? Og så har de det typisk, ikke? Og så, vi kan lige prøve at køre det igennem en gang. Nu kan vi prøve at spille, at det ringer. Hvis du ringer. I kender hvordan, I ved hvordan jeres telefon lyder, så I kan sætte lige telefonen ud. Ring. Ja, hallo. Ja, goddag. Er det farlige, ufarlige tours i fremtiden? Det kan du bande på der. Altid også. Jeg kunne godt. Bah! Det råber man så. Ja. Ja. Så er de allerede inden en del oplevelse. Så deres puls er allerede oppe der, kan man sige. Ja, præcis. Ja. Så siger han for eksempel, jeg er en mand i det her scenarie, ikke? Ja, i det her scenarie. Vi leger med. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at komme på en ferie med min familie. Og det er hele min familie. Ja. Og jeg tænker på, at det skal være, mens vi har fri. Ja. En god ferie. Hvor kunne du godt tænke dig at tage hen?
Et dejligt køligt sted. Et dejligt køligt sted, ja. Hvor der ikke er så varmt. Hvor der ikke er så varmt. Ja. Jamen, der kan man jo, tage til Aleppo. Aleppo? Lad mig se en gang. Jeg tager lige min globus frem og drejer på den. Aleppo. Ja. Aleppo. Det er det her nede i Nordafrika. Skal du tænke på. Men det du ikke lige har med dine beregninger, det er jo, hvor meget... Må jeg sige, jeg er imponeret. Jeg taler med tre på én gang. Ja. Vi går all in på at få dig kæmpe. Hvad er det, jeg altid. Det, du skal regne med, det er, at du tænker, at det er et varmt land, men der har du ikke taget højde for al den aske, der skygger for solen. Ja. Så der er faktisk bidende koldt. Ja. Plus alt det kolde sved, der kommer til at løbe ned ad ryggen på dig. Og stemningen er isfrysende kold. Ja. Ja. Hvorfor kommer der til at løbe kold sved ned ryggen på mig? Jeg skal jo bare på ferie. Det er fordi, der er farligt. Der er jo vildt farligt. Det er sygt farligt. Jamen, det ikke, trækker det ikke lidt ned i min lyst til at komme derhen? Nej. Hvor tit har du ikke stået på en ferie med din familie og tænkt, hold kæft, gid de ikke var med? Det kan du jo rent faktisk få realiseret, hvis du tager til Aleppo. Det kan være, nogen skyder dem. Nå, jeg vil gerne have dem med derned, men jeg behøver ikke have dem med hjem igen. Er det det, du siger? Det er jo op til dig, kan man sige. Nu spørger jeg lige om noget, som i mit hoved lyder logisk. Jesus. Er der en lille chance for, at hvis min familie kan blive dræbt dernede, at jeg også kan blive dræbt dernede? Jamen det er der, men der gør du så det, du lige tjekker vejrudsigten og bombeudsigten, inden du går døren. Der er en bombeudsigt. Der findes ikke dårlig stemning og krig, der findes bare dårlig påklædning. Der findes ikke krig. Og lig, masser af lig. Ja. Og det du skal tænke på, Brian, det er, at når folk de siger det der, det er det, vi hører rigtig ofte. Er der så ikke, vi er ude af scenariet nu. Er der ikke en chance for, at man dør, siger folk tit, så plejer vi at sige det, vi siger. Tør du ikke? Jo. Er det jeres slogan? Og så siger vi også. Ja. Hvordan lyder hele jeres slogan? Er du en bangebuks? Men så siger også... Er du en bankerboks? Men prøv at tænke på det her. Ja. Hvor mange danskere er døde i Aleppo i det sidste år? Er vi stadigvæk i scenariet, eller spørger du mig? Vi er stadigvæk i scenariet. Det må du sælge. Bare svar mig, Brian. Jamen, så er det ikke scenariet, for jeg havde ikke Brian i scenariet. Hvad hedder du så? Svære? Jamen, det gider jeg ikke. Så er det uden for scenariet. Okay, så er det i virkeligheden igen, ikke? Hvad var det, du spurgte her? Hvor mange danskere er blevet dræbt i Aleppo? 12. 12? Er det rigtigt? Og det kommer ind på, hvor lang periode mener du? Det sidste års tid. Nå, for jeg mener i hele verdens historie. Ja. Men til gengæld, hvor mange er blevet dræbt i Bangkok? Seriøst, laver du altid så grundig research, inden du booker en ferie? Eller er det bare fordi, det er os? Er vi tilbage i scenariet nu? Ja. Er jeg sværere, eller er jeg Brian nu? Det må du selv bestemme. Vi forsøger stadig selv. Fordi jeg booker ikke ferie. Jeg regner med, at I har forskellige roller i det her firma, ikke? Jo. Og I de tre eneste ansatte. Lad os snakke med dig. Hvad er din rolle i firmaet? Jamen, jeg er førende sælger. Du er førende sælger? Ja. Og hvad er så din rolle? Jeg står for transport. Transport af? Transport af feriegæster. Det er mig, der sørger for, at de kommer fysisk derned. Det vil jeg gerne høre mere om lige om lidt. Men hvad er din rolle i? Jeg er sådan en form for tourguide. Du er en tourguide. Du tager simpelthen med derned? Jamen, det gør vi jo alle sammen. Også dig, førende sælger, tager med derned? Jamen, nogle gange bliver det via Skype. Nogle gange er man jo nødt til at gensælge turen undervejs. Ja. Nej. Nogle gange, det er en god idé. Nogle gange siger folk, vi vil have vores penge tilbage. Ja. Altså, vi vil godt have en mand, der altså kan sige, en god sælger med til at sige, nu skal I høre, hvorfor I ikke skal. Ja. Men jeg vil gerne frem til det med, hvordan man transporterer folk derned. For nu siger vi, at der er den her familie, der har købt en rejse derned for hele familien. 4 mennesker. Mm. Far, mor, 2 børn. Ja. Mm. De vil gerne derned. Men så opdager I vel, at der ikke rigtig er nogen charterfly, der er ikke nogen ting. Det er svært at komme derned, ikke? Ja. Og hvad er det så, du gør? Jamen, der er jo rigtig mange militærfly, der flyver over Aleppo i øjeblikket. Mm-hmm. Og de smider jo alligevel en masse ting ud fra deres fly. Det kan være bomber, det kan være alt muligt forskelligt. Det er meget bomber. Det kan også være andre ting. Det kan også være en familie med 3 børn. Mm-hmm. Og så, når de er færdige med at smide bomberne, så har vi betalt dem lidt penge. Og så smider de simpelthen sådan en familie ud også. Lige efter det smidt bomberne? Ja. Så skal du tænke på, så er der ligesom ryddet ned. Så lander I. Nå, så de lander ikke lige i fangeland. De lander aldrig oven på noget jo. Nej. Eller i krater måske, men det er også... Det lander man mere i. Ja. Så du planlægger, du hijacker og hyrer et militærfly. Ja. Og så tager du selv med også, ikke? Jeg kan så godt lide at... Og her bliver det interessant, fordi nu stopper jeg den gang. Du sørger for, at de kommer op på det fly, og kommer ud af flyet og lander i Aleppo. Ja. Men du som guide, hvad er det, du gør? Jeg er der allerede. Du er nede i Aleppo? Ja. Og du stiller dig lige, det var jo de smidte bomberne ned. Jeg ringer til Morkel, og så siger han, de bliver kastet lidt syd for der, hvor der engang lavede en skole. Ja. Så kører jeg lige derhen. Men det er ikke meget farligt, når de først lige skal tømme lasten for bomber? Nej, det synes jeg ikke.
Det synes du alligevel ikke. Nej. Hvor mange gange har du gjort det her? 6 gange? Ja. Og de smider bomber, de tømmer lige lasten for bomber. Nej, men du har jo aldrig hovedbrænden. Du kan jo se, hov, der kommer en bombe. Er det rigtigt? Ud fra det rationale, så er bomber jo aldrig farlige. Præcis. Jeg forstår heller ikke. Det er simpelthen, fordi de ikke gider at kigge op. Ja. Ja. Meget af det er simpelthen hype. Ja. Bombehype. Det er det værste, jeg ved. Men du siger, at du nogle gange tager med dig ned, selvom du er, ja, du er første sælger. Jamen, det er også fordi, at så kan man lige, du ved, lige måske sælge en ferie til nogen, der allerede bor der. Ja. Altså, hvorhen? Ja, til det samme sted. Du ved, så siger man lige, du ved, nå, de vil gerne, og de vil måske til Europa. Der lyder rart, at siger, nej. Hvad med? Aleppo. Lige rundt om hjørnet. Der ligger et 5-stjerne hostel. Det er så bombet nu, men der er stadig... Der lå et 5-stjerne hostel. Men kan jeg så ikke... Nu vil jeg ikke prøve på at gøre mig klog på jeres forretning. Nej, det er jeg, der er eksperter og sådan ting. Ja. Vil der være flere penge i at, at gøre det omvendt? Altså at få... Altså folk dernede fra, der gerne vil rejse til et sted, hvor der ikke er bomberegn. Og så få dem her, for eksempel. Men der er jo konkurrence på det marked. Der er jo mennesker, der er rigtig flygtninge. Men er der ikke også mange, mange flere, der er interesseret? Altså mange flere kunder? Jo, men der skal du regne med, at dem, der er interesseret i det, vi laver, de er jo skingrende psykopater. Og skingrende psykopater holder ikke særlig godt fast på deres penge. Så vi kan jo simpelthen, vi kan jo rive dem for alt, ja, det her. Men igen, det er meget sådan en marked, hvor vi leder, du ved, efter. Altså, når vi finder kunden, så kan vi tjene rigtig mange penge. I hvert fald 6.000 kroner. Ja, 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 i hvert fald 6.000 kroner. Har I andre destinationer end Aleppo? Så kan vi godt lide Sudan. Sudan? Hvad siger du så? I kan måske skifte til at sige Somalia, det. Nej, du har sagt Sudan og Somalia. Så kan du måske sige 2 steder nu. Hvad hedder det? Generelt alt, hvor... Nej, bare steder. Bare generelt. Bare geografisk. Okay, jamen, hvad hedder det? Som et meget specifikt sted. Vi sætter ned lige i Katar, lige hvor de bygger stadions lige nu. Altså, Katar, der er nogenlunde til at være, ja, for mange. Men vi sætter simpelthen folk af lige der, hvor de er i gang med at svejse. Ja. Det er troligt, folk gider dem selv penge. Jamen, det er vildt farligt. Det er præcisionsrejsning, skulle jeg sige. Og hvor ellers? Du må stadig et sted før, det er... Nej, jeg skulle sige to steder. Det er, fordi han kom til, jamen, så gør vi det, at lige nu, så sender vi for eksempel rigtig mange kriminelle til Indonesien, fordi det er simpelthen... Rigtig mange. Rigtig farligt sted, ja, i hvert fald. Altså, 2 er der også en chat. Vi smider folk af over Indonesien med lommerne fuld af LSD, så bliver de taget... Så er det farligt, ikke? Så er det meget, meget farligt. Så er det af med hovedet, du. Men hvad er de 2 allermest populære og farligste steder, der er på hele kloden? Jamen, det er jo... Det kan jo for eksempel være... Det er bare et eksempel. Det kunne være Kongo, for eksempel. Kongo kunne godt være farligt sted. Satan, findes der stadig et sted, der hedder Kongo? Ja, ja. Ja. Det er derfor, det er så farligt. Man ved ikke helt. Og det allerfarligste sted på kloden at sende folk hen. Slagelse. Ja. Slagelse. I har rejser til Slagelse? Men nej, det vil lige sige. Vi har snakket om det, men selv for os, at det... Ja. Vi skal lige se tiden an. Kan det overhovedet... Altså forsvares rent etisk og moralsk. Ja. Vi sender ikke københavnere derhen, i hvert fald. Nej. Jyder heller ikke. Nej. Folk fra Slagelse opland, måske. Ja. Ja. Vi overvejer at købe ind til Slagelse med busser, men der er ikke nogen, der ved, om det kan lade sig gøre. Men vil du ture tilbage som guide til Slagelse, for eksempel? Nej, for helvede. Det vil du ikke, der er grænsen. Ej. Ja, du er sindssyg, mand. Hvad med dig? Du skal sørge for transporten. Jeg skal transportere dem derhen. Ja. Nej, jeg vil nok sætte dem af. Og et godt spørgsmål er, hvordan vil du transportere mennesker til Slagelse? Altså, hvordan fanden foregår det? Åh, ja, den er... det oplagte vil jo være tog, så det gør vi ikke. Jeg cykler dem derhen. Jeg vil cykle dem til lidt ude for Slagelse. Det handler om, at når man færder sig på de kanter og bevæger sig lidt under radaren. Og hvis du er på cykel, så er det så quick escape. Mm. Ja, bortset fra, at de har biler, de har tit biler, ikke? I Slagelse. Men ja, jeg kan også se, hvad du mener, Ja. Så I har altså en lang række destinationer, I kan sende folk til, ikke? Jo. Ja. Hvor længe har I været i gang med det her sådan, projekt? 3-4 dage. I startede for 4 dage siden? Ja. Vi har allerede været i Aleppo 6 gange. Det Og hvordan mødte I hinanden? I Aleppo. I mødte simpelthen hinanden i Aleppo. Hvad lavede du i Aleppo? Jeg kan starte med dig. Jeg var sådan en form for... jeg satte folks rullader op. Du satte folks rullader op for dem? Så kom folk ned og købte rullader, og så stod de sådan lidt, hvor skal jeg have dem? Så satte jeg dem op. Og de har ikke nogen, der kan lave rullader nede i Aleppo i forhånd? Nej. Ikke længere? Nej. Hvad med dig? Hvad lavede du i Aleppo? Jamen, jeg skulle have en rigtig lækker rullade. så løb jeg ind. Men man kan jo godt få... altså, hvad er der så specielt ved en Aleppo-rullade? Det er lavet med menneskeblod. Det er den jo nu. Det er den jo bare...
Har du aldrig fået læbekrolade? Og det kan man ikke få i Danmark, man. Nej, det kan man, det kan man faktisk ikke få i Danmark. Det der regler imod den slags. Ja. Jeg kommer lige tilbage til det med rolade om lidt. Hvad var det, du lavede i Aleppo? Jamen, jeg var kokkeelev. Du var kokkeelev? Ja. Hvorhenne i Aleppo? Jamen på rouladefabrikken. Det var din fabrik. Ja. Du havde din egen menneskeblods rouladefabrik. Aleppo Rolades. Det var en kæmpe industri, før de der svin kom. Nu taler jeg som en, der ikke har nogen anelse om, at der fandtes noget, der hedder Aleppo Roulade. Ja. Som indeholdt menneskeblod. Hvor stor en industri er? Hvor stor en industri er menneskeblods roulade? Altså, hvor mange tror du, vi kunne sælge på en dag? Det er større, end du lige tror. Det er større, end du tror. Ja, prøv at gætte. Okay. Jeg vil sige 0. 0 okay, roulade. Det er mere end det. Større. Det er mere end det. Det er uendelig meget større. Hvor mange er det cirka så? 10. 10 roulade om dagen med menneskeblod. Men det er altså også nogle store roulade. Hvor stor er det? Men du kan vel have... Hvor mange kilo varer det? Er der ikke noget med, der er sådan noget 5-6 liter blod i hver menneske? Hvor mange kilo varede sådan en roulade? Og I kan bare sige det i kor samtidig, når jeg siger 3. 1, 2, 3, 15. Men der er vel også forskellige slags størrelser på roulader, tænker jeg. Det kommer an på, hvilket størrelse menneske, du har slagtet for at lave roulader. Det kan jo også ringe ind og sige, jeg skal holde bryllup på lørdag. Ja. Vi skal bruge en kæmpe stor roulade til 80 mennesker. Ja. Min næste spørgsmål er... Af 80 mennesker. Hvem er det, der så glad for menneskeblodsrouladen? Det er jo... Altså, vi ved, der er 10 om dagen i hvert fald, ikke? Ja. Men hvem? Altså, bestemt 20 mennesker. Det var mest én mand. Det er rigtigt. Der boede en rigtig, rigtig menneskeroulade sulten mand. Ja. Lidt ude for Aleppo. Og han kom hver dag og købte 10. Og der øjner jeg jo muligheden for at tjene en masse penge. Hvordan mødte du den her mand første gang? Jamen altså, jeg står og venter på bussen. Og så, hvorhen? I Aleppo? Ja, i Aleppo. Ja. Det var dengang, at det stadig kørte. Og så jeg står og hygger mig. Og så står der en mand ved siden af mig. Og han du står og hygger dig med bussen? Jeg står og hygger mig i Aleppo. Og så står der sådan en, han ser lidt ulden ud, han er sådan lidt bleg i hovedet, og lidt, han er også en stor mand, og han ser lidt sulten ud. Jeg spørger ham, kan jeg ikke købe noget mad? Han siger, men så skal jeg da kraftedeme være en roulade af menneskeblod. Må jeg stoppe dig en gang? Ja. Han ser lidt mærkeligt ud for det første, ikke? Ja. Og det er, fordi han er lidt bleg og stor, ja, og han ser sulten ud. Det er mærkeligt, at være der, ikke? Ja. Og så spørger du ham, om han må købe mad, eller spørger han dig, om han må købe mad? Nej, jeg spørger ham, for jeg kan se, at han har det skidt. Og så spørger du ham, om han har lyst til at købe mad? Jeg spørger, hvad kunne du tænke dig at spise? Det var meget hyggeligt, det var. Og så siger han... Roulade af menneskeblod. Mm-hmm. Og så siger jeg, okay, er det en ting? Og så siger han, ja, det tror jeg faktisk ikke, men jeg kunne sygt godt spise sådan en. Og så er det, jeg går i gang. Så kører du. Ja. Hvad lavede du før det? Klarmester. Du var klarmester i Aleppo. Ja. Og man skulle tro, at det var en bedre forretning nu, at være klarmester i Aleppo. Lidt vil man tro det. Men altså, jeg synes, når man har sadlet i en hest, så skal man ikke også sadle en anden. Det er altså. Men det var du ikke gjort, for du var klarmester i forretning. Nå, altså udover menneskerullede hesten. Jo. Ja. Men før krigen ligesom startede, så var der jo ikke en skid at lave. Nå, men så ved jeg, du var klarmester i Aleppo før det. Og, hvad var det, du lavede før? Jamen, jeg var faktisk jeg var religiøs ekstremist. Du var religiøs ekstremist? Hvilken religion var det? Det var islam. Islam? Du var muslim? Du var muslimsk ekstremist. Ja, og hvad hedder det? Jeg bliver så vendt ud af min religion. Vendt gennem, ud? Ja, altså, jeg bliver vendt af med den. Den forretningsidé, som jeg så hører om. Nå for Sørensen, så I møder hinanden først, I to. Ja. Og så tænker du, du skal ikke være islamisk ekstremist. Det tænker jeg helt klart. Det har gået nogle hårde dage. Og så, hvad hedder det? Jeg kunne bare mærke, at jeg havde ikke så meget i mig mere. Og så ser jeg den her mand, der er modig nok til bare at begynde at sælge menneskerullet. Og du var med ISIS på det her tidspunkt? Ja. Okay. Ja. Du møder den her forholdsvis gamle mand. Altså, han er jo ikke ung længere, kan man sige. Nej. Hvor gammel vil du sige, du er? Jamen, vi prøver at sige det samtidig. Jeg er... Han er 68. du møder ham. Jeg sagde ikke engang tal. Ja, jeg møder ham. Jeg står inde i min lille rouladebutik og er ved at rulle dig ud. Mm. Og så står han med sit ISIS-flag, og hvad laver han? Jamen, ser det fortabt ud jo. Det kan jeg jo godt se. Ja. Alderen er ved at trykke. Det er noget i øjnene, er det ikke det? Jo, de er jo helt væk. Mm. Altså, han havde ikke øjne på det tidspunkt. Nej. Var det en af grundene til, at du var træt af? Jeg var rigtig, var rigtig træt. Og jeg var faktisk også, hvis jeg er ærlig, faret vild. Jeg vidste ikke, hvor jeg befandt mig. Hvor ville du gerne have været henne? Jeg troede, jeg skulle ud for at skyde nogen på en skole.
Og så, så kommer jeg til at gå ind i den her menneskerullerede butik. Mm-hmm. Og jeg kan, du ved, jeg kan ligesom fornemme, at der foregår noget shady herinde. Kan fornemme, at der er sådan lidt klamt og klistret. Og så spørger jeg, hvad laver du? Og så siger han, jeg laver menneskerullerede. Og så kan jeg bare mærke, at det virker egentlig som en mere sikker forretning, ja, end at være religiøs kriger. Aha, okay. Vi er også lidt i samme branche, jo, kan man sige på den måde. Det er ret mange. Altså, det var sådan en... Jeg havde tænkt over at stoppe med at være religiøs kriger, og så virkede det som en fornuftig nedtrapning og begyndte at dræbe mennesker for at lave rullade. Ja. Det føles mere rent på en eller anden måde, ikke? At hjælpe andre med at få noget at spise, kan man sige, ved at slå nogen ihjel, ikke? Ja. Det er naturens orden, jo. Det var præcis. Lige præcis. Hvad lavede du så, før du kom med som første sælger? Jeg var pædagog med hjælper. I Aleppo? Lidt uden for Aleppo, hos Isis. Nå, I kendte hinanden, I to? Ja, vi kendte hinanden lidt, du ved. Så der to, så er der nogen, der, når de skal ud i hele krig, så skal man ligesom, så er der nogen, der skal tage børnene. Ja, de små Isis-børn, ikke? Små Isis-børn, ja. Og de er jo, det er lidt en håndfuld, der er krudt i røven i dem, så må sige, bogstaveligt talt. Men jeg tænker, det er også en lidt anden rolle, end at være pædagog herhjemme. Ja, det må man sige, der er nogle udfordringer. Jeg vil sige, forældrene, hvis man tror, de danske forældre er slemme, så skal man prøve at tage ned til Isis. Hvordan lyder en islamisk ekstremistisk børnesang, for eksempel? Kan du prøve at give os et eksempel på det? Jamen, det kan jeg godt. Og bare oversæt til dansk. Nå, okay. Det betyder, det er, hey. Du kan bare synge den. Skal jeg bare synge den? Der bor en menneskerullade bag. Det er ikke dig. Det er noget af den her stil. Det er til de små, ikke? Det er, skær hovedet af de kristne vantro svin. Skær hovedet af de kristne vantro svin. Klip dem i deres huller. Skær hovedet af dem og klip dem i deres huller. Den trænger ikke lige så godt igennem på dansk. Nå, var det hele sangen? Folk kan jo heller ikke se det derhjemme, men der hører fakta til. Og sådan noget. Ja, den er lille dansk, der er lavet, kan folk ikke se. Nej, der er en lille dansk, ikke? Hvor man... Så du er pædagog i Isis? Jeg var. Hvad sker der så? Så sker der det, at der er en af børnene, der har fødselsdag. Nej, hvor dejligt. Ja, og så tager de jo et stykke kage med. En mænd lægger menneskerullade, og den smager simpelthen så godt. Så du har smagt den her menneskerullade? Jeg smager menneskerulladen, og så tænker jeg, Det var dejligt. Jeg spørger ham simpelthen, hvor har du fået den lækre kage fra? Det er nede fra menneskerulladebutikken. Og hvad hedder den butik egentlig nede i Aleppo? Den hedder Rulladebutikken. Rulladebutikken? Ja. Der er ikke nogen grund til at oversælge det, når du... Rulladebutikken? Nej, Rulladebutikken. Det er sådan en meget lidt arrogant butik. Ja. Men det er også, når man ved, at man er den eneste menneskerulladebutik i byen, så kan man jo kalde den, hvad man vil. Så du tropper op til det her, på den her rulladefabrik? Nej, jeg skal have noget mere. Jeg kan huske manden, der købte 10 om dagen. Jeg kan huske ham fra tidligere den her samtale, vi havde. Ja, det var mig. Du er manden, der købte 10 rullader. Jeg købte 10 menneskerullader om dagen. Det var sådan, vi kom i kontakt med hinanden. Men du er også en meget stor og bleg mand, som vi har hørt. Og du ser også sulten ud stadigvæk den dag. Det er jeg også. Ja. Det var da helt utroligt. Ja, det var fordi, også fordi, at vi åbnede først vores butik efter... Ja, du har set ham spise menneskerullade, men du har fået din menneskerullade fra vores butik. Ja. Det er sådan en time loop, som vi aldrig har luret, hvordan det hænger sammen. Så jeg bygger også en tidsmaskine, nu må jeg kræfte mig. Det kan jeg godt huske, at du gjorde. Det gjorde du om 5 år. Ja, det var vilde tider. Nå, men så lige her på faldrebet. Jeg ved, I har travlt med at komme til Aleppo med jeres første kunder. Mm. Men hvem er jeres første kunder? Ja, yeah. Det er Bubber. Hvem er det, I har en aftale med nu? Bubber. I har en aftale med Bubber og hans familie? Ja. Ja, jeg ved det ikke som sådan endnu, men vi har planlagt i hvert fald at gemme det. Aleppo ifølge Bubber. Skal han lave Bubber? Der er nogen, der er simpelthen nogen, der giver mig en gave. De har sparet sammen. Hvem er det? Men det er hans venner. Hans venner, ja. Eller folk, der ved, hvad man er. Ja, så Søndagsklubben. Vi postede i. Søndagsklubben, som nu er blevet voksne og vil give ham en gave. Søndagsklubben. Det er sgu da meget rørende. Og han tager afsted, hvornår? Det ved han, det er... Når vi lige får hentet varmen. Det kommer an på, hvornår vi er færdige med det her. Ja. Men hvad er klokken nu? Jamen, klokken er 18.09. Så tager man afsted 18.27. Nå, men så vil jeg sige tusind tak, fordi at I kom. Jamen, tak. Det var meget, meget spændende. Og man kan sige, hvis man gerne vil ud og rejse, så kan man kontakte jer igen. Så kan man tage til... Kan man bare... Det kan man sagtens. Og hvad var det på ting hed? Ufarlig farlig rejser. Ja. Her på faldrebet, er der nogen af jer, der vil lave reklame for et eller andet? De synes, at man skal tjekke ud over jeres butik. Det skulle være, hvis folk, ud over farlige rejser og menneskerullade, så stand-up, det er altid. Bare noget stand-up generelt. Folk kunne tænke at se, hvad går der her i november? Jeg har hørt om sådan en klubtur.
Ja. Ja. Men så skal man altså tage til nogle farlige steder. Ja, det er rigtigt. Så skal man de kommer altså til alle de farligste steder. Alle de farligste. Åbenrå. Kommer den til Slagelse, den der klub så? Nej. Det tror faktisk ikke, den gør. Det gør den faktisk ikke. Det er der ikke nogen, der gør. Men udover klubturen med Martin Nørgaard, Morten Wichmann og Mikkel Klintorius, er der så andet, man kan tjekke ud? Jeg vil gerne anbefale et stand-up-show, jeg så med Martin Nørgaard og Elias Ehlers. Martin Nørgaard og Elias Ehlers? Ja, der hedder Det Dystre Skæg. Det er derfor meget ros. Kan man købe det? Kan man købe for 59 kroner inde på Det Dystre Skæg. Det er jo ikke penge. Nej, det er sgu ikke. Ja, det er en halv menneskeulad. Ja. Og det var det? Man kunne også gå ind på mortenvigman.dk. Mortenvigman.dk? Morten Wichmann, ja. Der er også et one-man show. Er det W-I-C-H-M-A-N-N? Yes. Og der er også et one-man show, der kun koster 39 kroner. Er det Martin Nørgaard one-man show? En tredjedel menneskerullet. Er det Morten Wichmanns one-man show? Det er Morten Wichmanns one-man show. Aha. Kan jeg regne ud, at det er 98 eller sådan noget, eller 108, jeg kan ikke regne noget. Jeg ved det ikke. Det er lige omkring en 100 kroner. Det er lige under 100 kroner. For de to shows, ikke? Hvor du faktisk får tre stand-up-kubber, lave stand-up. Det er rigtigt. Kæft, det er så billigt, at det er til at græde over. Ja, det er det faktisk. Er det det eneste? Jamen altså, hvis jeg lige skal cirkelkaffe. Cirkelkaffe, ja. Det er bare en god kaffe. Det er faktisk det er faktisk en okay kaffe. Ja. Jamen, så vil jeg sige tusind tak til jer tre, og ufarlige, farlige rejser, og tak til mine tidligere gæster, Morten Wichmann og Martin Nørgaard og Mikkel Klintorius. Vi ses igen på tirsdag. Hej! Hej!